Godmorgen mine damer og herrer, så skal vi til det igen. Endnu en mest utrolig video. Denne gang der skal vi ind og kigge på nogle af de farligste dyr, der er i Danmark. Altså top 10 farligste dyr, vi har her i Danmark. Og inden vi lige går videre, det vil jeg bare lige sige, vi er altså ret tæt på at eksplodere på den her kanal. Vi mangler bare lige et par stykker af jer derude, der mangler at trykke på subscribe. Altså hvorfor har I ikke trykket på subscribe? Prøv lige at trykke på subscribe. Jeg kan se, du sidder og gemmer dig. Du tænker, nej, ikke endnu. Jo, tryk lige på subscribe. Sådan, min ven. Og så også lige tryk på like, nu er der i gang. Ja, det var godt. Det var godt, så lad os bare komme videre. Nummer 10. Ulve. Vi starter denne liste ud med et meget skræmmende dyr. Nemlig ulven. Den kan blive op til en 1,5 meter lang og veje 80 kilo. Ulvens yndlingsret er selvfølgelig kød, og det er alt slags kød. Hjort, hare og mennesker. Selvom ulven lyder meget skræmmende, så er det usandsynligt at blive angrebet af en ulv. Især her i lille Danmark, hvor ulve er utrolig sjældne. Der er større sandsynlighed for at blive ramt af et lyn, end at blive angrebet af en ulv. Jo, men det er jo så en, der er blevet 7 gange. Det har vi set her på kanalen. Så betyder det så, at jeg godt kan blive spist af en ulv? Fordi her, hvor jeg bor på godset, der er altså der er rådyr og dårdyr overalt. Og vi har snakket om det før. At dyrene, de er der, hvor føden er. Så er jeg sikker? Er jeg overhovedet sikker? Kunne jeg være ham, der bliver ramt af lyn 7 gange? Kunne jeg være ham, der bliver spist af en ulv 7 gange? Okay, det kan jeg nok ikke. Men ja, du ved, hvad jeg mener. Det betyder dog stadig ikke, at en sulten, angribende ulv ikke er afsindig farlig. Nej. Nummer 9. Ræve. Vi går fra ulven til et lidt mindre dyr. Er den farlig? Ræven kan næsten blive 1 meter lang og veje omkring 14 kilo. Den er udbredt over hele Danmark og lever for det meste i skove, men også i grønne områder som parker, kirkegård og villahaver. Den spiser andre dyr som mus, rotter og æren. En ræv vil aldrig være i stand til at dræbe et menneske ved at spise den. Men i virkeligheden er den farlig på grund af sygdommen, den kan bære. Ræven kan smitte mennesker med dværgbindelorm, hvilket er en parasit, der angriber leveren. Ej, ikke her. Det har vi snakket om, det der. Ingen orm er lav. Nej. I tror ikke på mig, men jeg har lige spist. Det kan jeg ikke, det der. Ja, okay. Tak fordi I spørger. Nummer 8. Heste. Heste er nogle af de mest majestætiske dyr, men også nogle af de farligste. Louis, få de heste væk herudfra. Fordi jeg ser det. De kommer ikke væk. Det er mest på grund af deres enorme størrelse og styrke. De bliver normalt op til 1,5 meter høje og kan løbe imponerende 88 km. Op til 1,5 meter høje, altså vil I lige vide. Louis, hun har, jeg ved ikke om hvor mange af jer, der følger hende på TikTok. Hun har jo den største TikTok-kanal for heste, og hvor der kommer videoer op hele tiden og sådan noget. Og der er Hakon, han er vist nok 1,70 eller sådan noget. I må ikke lige hænge mig op på det. Og når man måler det, så måler man det jo herop over ryggen, op på det man kalder stangmål. Så det er ikke engang så højt, de kan blive. Og så er der Foucault, som er hendes unghest, men som jo simpelthen er en gigant af dimensioner. Altså, det er en brontosaurus. Lange halsen, ikke? Den har bare ikke nær så lang en hals, som en brontosaurus har, men den er simpelthen gigantisk. Den er vist nok, altså den er jo højere end mig, når man tæller hovedet med, ikke? Men jeg er altså ret sikker på, at vi er næsten lige høje, når man kigger den hen over ryggen, eller også er den lige en, eller et par centimeter lavere. Altså det er vanvittigt. Og her der siger du en, eller 1,5 meter høj. Det farlige ved heste er mest de skader, der foregår ved ridning. Det kan være uheld som at falde af hesten, blive bidt eller sparket. Heste kan sparke meget hårdere, end hvad en professionel bokser kan slå. Det betyder, at man let kan brække knogler ved at stå lidt for tæt på en hest. Nummer 7. Vildsvin. Vildsvin har genindvandret de jyske skove og er nu blevet en normal del af den danske natur. Yeah. De største bliver 2 meter lange og 120 cm høje, så Whoa. Det er ikke størrelsen, der er et problem. Igen er det de sygdomme, som vildsvin kan bære. De kan nemlig smitte grise med svinepest, hvilket kan ødelægge hele... Okay. Beklær. Jeg ved godt, vi skal ikke være efter vildsvin og den slags. Men hold nu kæft, den er grim. Jamen, det er da helt vildt. Altså, jeg kan jo ikke engang beskrive det. Den har jo det mest mærkelige skæg. Den er jo grim med grim på. Det ligner jo...
Altså, jeg er ret sikker på, at vi godt kunne finde på nogle mænd, den ligner, som vi har set i gågaden på et eller andet tidspunkt. Den der, den er virkelig, virkelig grim. Nej, den er grim. Og nu overlever jeg nok ikke, hvis jeg støder på sådan en. Hvis jeg støder på den der, og den ser mine videoer. Og hvis du ser mine videoer, så husk lige at trykke på subscribe. Igen er det de sygdomme, som vildsvin kan bære. De kan nemlig smitte grise med svinepest, hvilket kan ødelægge hele slagteindustrien i Danmark. Så de er mere farlige for vores pengepung end noget andet. Måske er de også farlige for mindre dyr, da mange jagthunde har mistet livet til vildsvinets store hjørnetænder. Den er også grim! Nummer 6. Brandmænd. Dette er nok et dyr, som de fleste folk frygter. Ikke fordi den er specielt farligt, men fordi den gør ret ondt at komme i kontakt med. Ja. Enhver, der er blevet brændt af en brandmand, ved, at det kan svie i mange timer efter. Grunden til, at brandmænd kan være farlige, er fordi deres stik i værste fald kan udløse muskelkramper og øge risikoen for at drukne. Dette er dog meget sjældent, og det kommer nok ikke til at ske for nogen som helst. Nummer 5. Jeg har engang for ikke så forfærdeligt mange år siden, så har jeg oplevet en brandmand, der var smadret til atomer. Og jeg ved det, fordi jeg så kun et lille stykke af den. Jeg har jo ikke set de der arme eller tråde. Men den har været smadret til atomer. Og var røget ind i mine badeshorts. Ja. Spørg Louis, om ikke det var en lille smule træls at være mig lige på det tidspunkt der. Altså, og jeg lå på en strand i Italien, og jeg havde allermest lyst til bare at så smide min badeshort, og så løbe rundt, og så vinge den rundt, for at være sikker på, at hvad der end er der på, at jeg kan komme af med det. Og jeg turde nærmest ikke gå ned i vandet igen, selvom det måske kunne køle. Altså, ja. Flagermus. Nej. Stille som natten og hurtig som en fugl. Selvom mange af os måske ikke ser dem så tit, så er flagermus en normal del af den. Ja, de bor naturligvis også herude, så de flyver rundt derude lige nu. Ikke, at jeg kan høre dem, men når jeg går rundt derude om aftenen, så kan jeg se, hvordan de flyver rundt. Men det er også sygdommene. Den danske natur. Det må det være. Deres dødelighed kommer fra rabies eller hundegalskab, som er en frygtet virus. Den angriber centralnervesystemet og ændrer smittede dyrs adfærd. Når først sygdommen er indtrådt, kan den ikke helbredes og ender altid dødeligt. Chancen for, at du kommer i kontakt med en flagermus, er dog meget lille, da de er nataktive dyr, som er meget bange for mennesker. Og heldigvis så er der jo lyst her om vinteren i Danmark. Der er så lyst, at de tør ikke komme frem, mens vi vågner. Kom nu, mest utrolig. En anden god nyhed er også, at der findes en vaccine mod rabies, så det er heller ikke noget problem. Nummer 4. Fjæsinger. En meget lille fætter, men man skal ikke lade sig snyde af den størrelse. Fjæsing er en fisk, som ligger i sandet lige til at træde på. Han ser godt sur ud. Man skal dog prøve at undgå at røre denne fisk, for den er faktisk ret giftig. Fjæsing betegnes af og til som havets hugorm. Et stik fra en fjæsing er enormt smertefuldt, men er sjældent alvorligt. I teorien kunne man dø af et chok, hvilket betyder, at ens blodtryk falder. Heldigvis er der en modgift. Fjæsingens gift ødelægges ved 34 grader eller varmere, så man skal bare skylle sit sår med varmt vand. Gennem årene er kun få blevet dræbt af fjæsingen. Husk, at du kan få fat på de fedeste, mest utrolige trøjer til dinosaurfans og smarte detektiver. Der er også kommet en kæmpe musemotte med UFO'er, så husk at tjekke min merch ud med det første link i beskrivelsen. Nummer 3. Skovflåter. Det mindste dyr på denne liste er skovflåten, men den får alligevel en flot tredjeplads. Skovflåten er en lille blodsugende midde, som findes overalt i Danmark. Den er tit i højt græs eller på blade og grene i skoven. Det farlige ved dette lille dyr er den bid, som mange af os nok har prøvet før. Det gør ikke ondt at blive bidt af en flåt. Faktisk så mærker man det ikke engang. Det er det, der er problemet, for hvis man ikke gør noget ved det, så kan der overføres alvorlige sygdomme som borrelia og centraleuropæisk hjernebetændelse. Det er farlige sygdomme, som kan dræbe en, hvis de ikke bliver behandlet, hvilket de for det meste bliver. Nummer 2. Hugorm. Det mest frygtede dyr på listen her er nok denne slange ved navn hugorm. To ting. Nej. Og det er jo ikke den mest frygtede, den er nummer 2. Så, altså hvad fanden? Hugormen kan blive op til 1 meter lang og findes overalt i Danmark. De lever for det meste i højt græs, på sletter, i klitter eller generelt bare ude i naturen. Jeg er nødt til at sige noget. Jeg har hørt dem. Jeg har aldrig i mit liv set
en hugommer. Husk på, jeg er så levet til tid, det er i morgen. I morgen, der bliver jeg 40 år gammel. Jeg har aldrig set en hugger om. I behøver ikke at finde en til mig, og så smide den i min postkasse. Det er ikke det, jeg prøver at sige. Jeg siger bare, det er rigtigt. De er overalt, men jeg har aldrig stødt på en. Hvert år bliver ca. 200 danskere bidt af hugorme. For raske voksne personer er bidet som regel ufarligt, men kan stadig gøre rigtig, rigtig ondt. Man undgår hugorme ved at være forsigtig med, hvor man træder, især når man går igennem højt græs om sommeren. Hugorme prøver jo ikke at angribe mennesker. De forsvarer kun sig selv, når et menneske træder tæt på dem ved et uheld. Altså, og hvis de er overalt, så kan jeg jo nærmest ikke undgå at komme til at træde på dem. Altså, ej. Nummer 1. Gedehamse. Mange vil nok forvente, at hugormen lå nummer 1, men det gør gedehamsen faktisk. Jeg frygter en gedehams langt mere, end jeg frygter en hugorm. Jeg vil også sige, næsten mere end jeg frygter nogen som helst af de andre dyr, der er på den her liste her. Gedehamsen tilhører en slægt af store hvepse, som vi nok allerede kender. Ja. I Danmark er den ret almindelig, og er blevet endnu mere almindelig i de seneste år. Prøv lige at se. Gedehamsen er ikke specielt aggressiv, men når den stikker, så gør det virkelig ondt. Nogle folk, der er overfølsomme for giften, kan lide seriøse skader og kan i værste tilfælde dø. Og det er altså det, der er så vanvittigt ved det gedehamsen, det er, hvor stor den er. Og herude, hvor vi bor, gæt en gang, der er den også. Og de er simpelthen, altså, de kommer jo i store flokke. Og nej, de kommer ikke angribende. Vi har jo ikke nogen angrebet af en. Og Gud skal lov, fordi altså, jeg er aldrig blevet stukket af en, tror jeg ikke. Så Gud skal lov, at vi ikke er det, men de er simpelthen så gigantiske. Og når først de angriber, så står de jo sammen. Ligesom alle andre vipse gør, så står de sammen. Og de kan blive ved med at stikke, uden at dø. Altså, de er så vanvittige. Men det var alt for nu, så husk nu at passe på, når du går over vejen. Det kan være, du får en flagmus i hovedet. Og apropos vanvittig, så synes jeg, det er mega vanvittigt, hvis ikke du ser en af de videoer, der kommer lige her.